Prøv at høre her. Det her, det er til alle jer i Barn, i Big Brother og alle de reality shows, popstar, idols, jeg har været til. Nu kan I få lov til at se, hvordan vibe i virkeligheden er. Hvordan hun selv klarer sin vej op til toppen, uden jer idioter. Og jeg tager ikke det spring ned. I får mig ikke i graven, for jeg bliver til noget. Og det lover jeg for. Jeg kan, og jeg ved, jeg kan. Uden jeres hjælp. Og I kommer til at æde jeres egen lort på et eller andet tidspunkt, mand. Og det her, det er så Bryggen, hvor der faktisk bor utrolig mange kendte mennesker. Det er et meget godt miljø til at lave musik og være kreativ og alle sådan nogle ting. Og her bor blandt andet Lulle fra Popstars og rapperen Pervers der, Pervert. Jeg havde tænkt mig at hoppe ud heroverfra i dag, og det synes jeg faktisk er lidt uhyggeligt at tænke på. For jeg kunne faktisk have været død, men det er 7-9-13, ikke? Jeg er in the deepest life. And I was going to die, but I didn't die, I was alive. And I just wanna kill the things inside you that tell me that I am not your type. But I know my type, and I know that I can be a star. Så bare følg med, følg mig, læg mærke til mit navn, Vibe. Og jeg lover jer, jeg vil aldrig nogensinde skuffe jer. My name is Vibe. Jeg bor på 5. I'm living on the second floor. Så hvor skal vi hen? Vi skal over i studiet nu, og over til en, der hedder DJ Farfar, en af mine venner. Okay. Som også laver musik, ikke? Jo. Ja, han er producer. Hej. Hej. Hej, hvor lang tid siden. Ja, det må man nok sige. Ja. Ser du godt ud? Det er rigtig sommerbrun, hva'? Jo, tak. Nå, hvor lækkert. Fordi at jeg har jo været, det har jeg ikke sagt til nogen, men jeg har været til casting igen på Idols. Okay. Og jeg gik ikke videre, men jeg gider ikke snakke mere om det, fordi nu har jeg fundet ud af, altså jeg var faktisk på vej til at hoppe ud for Langebro. Så nu har jeg skrevet lidt en tekst, som er lidt hård faktisk. Om, en pige, som er en misunderstand girl. Jeg har sådan et eller andet på den stemme i øjeblikket, det stemmer her. Ej, det er simpelthen... Okay. Wipe is in the studio, so now you can hear the professional thing. Hvornår er det så, jeg skal begynde at synge? Det kan du gøre nu. Du kan bare komme ind, når du har lyst. Hvornår er det egentlig, jeg skal begynde at synge? Jeg har jo også selv planlagt, at jeg skal sige noget indover. Jamen altså, prøv at du kan bare starte, når du får lyst. 1, 2, 3, 4. Okay? Hvad er det for noget techno-pis nu? Ja, kan du høre mig? Jeg kan godt høre dig, men jeg er ved at få kvalme over det der musik lige nu. Jeg skal lige tage den en gang til, så. Hey, listen to me. I got a story to tell. Du kom ind det forkerte sted. Jeg kommer... Ej, nu må du sgu styre dig. Vil du have, at jeg starter på beatet? Ja, tak. Okay, men det kunne du måske have sagt for 20 minutter siden. 2 sekunder. Han skal lige være klar. Hey, listen to me. I got a story to tell. It's about a misunderstood girl. It's about me. Listen to me, is it too late? I'm standing on the bridge at the river lake. I don't wanna live anymore. I'm not gonna do it all. Yeah. Listen to me, I got a vision, I got a dream, I got a voice. So tell me why should I die? Tell me why should I die?
Ja, det lyder rimelig okay, tror jeg. Nej, men det er, jeg vil bare sige, at det her, det er guld. Det kan godt være, den er sølv, men den er fandme af guld. Og det er DJ Farfar, der har lavet den. Og Vibe, og vi er bare et team. Jeg vil bare lige sige, at jeg vil gerne have lov til at takke min producer, DJ Farfar. Og så vil jeg gerne have lov til at takke min veninde, som har stået der i alting og filmet hele min vej til tops her. Selvom hun nogle gange har kunne være pisse irriterende. Hvad var det? Det var en takketale, eller hvad skete der? Nej, det var bare lige sådan lidt blær. Jeg er bare lidt oppe at køre, jeg synes det var fedt. Okay. Ja, men tak, farfar. Yes. Det var rigtig cool. Okay. Gamle dreng. Godt. Men Yes. ja, men vi ses. Er du ved at brække dig lidt ud her på sidste? Okay, prøv at jeg føler dig lige lyn på det. Ja, okay. Ja, her har du. Godt så. Yes. Vi ses. Okay. Og du skal også lige med. Den glemmer man nogle gange. Jeg tror bare, den skal hedde Vibe. Den kommer på gaden meget snart. Og ja, I har jo selv hørt det. I kommer til at se mere til mig, det lover jeg for. Okay, jeg lover jeg. Altså, farfar han er jo ingenting. Ingenting i forhold til de ting, jeg kommer til at lave nu. Fordi at jeg, og det kan I også selv høre, hvad han sagde derinde, jeg kommer til at tjene kassen nu. Ja, det er meget fedt. Ja. Men skal vi så tage videre, eller hvad? Slap af, os. Nej.